ABC-bogen af H.C. Andersen. A. Amme. En amme går i søndagsklæder, og andres børn er hendes hæder. B. Bonde. En bonde før led stor fortræd, nu er han tit for meget med. C. Columbus. Columbus over havet for, og jorden den blev dobbelt stor. D. Danmark. Om Danmarks rige savnet går, Gud ej sin hånd af Danmarks lov. E. Elefant. En elefant går altid tungt, om også hjertet det er ungt. F. Formørkelse. Formørkelse gør månen godt, den går så længe med kalot. G. Galten. Om galten en forring i næsen, han lærer ej det fine væsen. H. Hurra. Tit er et hurra på vor jord et meget ubesindigt ord. J. Jord. Vor jord er vor moder så rund og så stor, og vi går til sidst igen i vor mor. K. Ko. Kalv. En ko er tyrens madame, og kalven kan blive det samme. L. Løve. Den vilde løve har ej lorgnet, det har den tamme i nummerparket. M. Morgensol. Opstår den gyldne morgensol, men ej fordi gardhanen galede. N. Næ. Solsorten elsker næ al sin tid, med mange bliver han ganske blid. O. Olieblad. Det bedste blad, ja ved du hvad? Det var dog duens olieblad. P. Pande. Tit rummes i menneskets pande, hvad knap kan rummes i tider og lande. Q. Kvæg. At eje kvæg er stort og godt, selv hver kvæg, det er kun småt. R. Rundetårn. Skyndt man er skabt som rundetårn, er man derfor ej højvelborgen. S. Svin. Lad det der ikke gøre hoven, at du har mange svin på skoven. T. Tigede. T-maskine. Ved kedlen fik kun skorstens rang, og har dog maskinens sang. U. Uret. Skyndt uret stadig slår og går, midt i en evighed man står. V. Vaskebjørn. En vaskebjørn kan vaske tingen så længe, at den bliver ingen. X. I ægteskabssø skal der findes en klippe, af Sokrates blev den betegnet Xantippe. Y. Yggdrasil. Under Yggdrasil træ var gudernes sted, træet er dødt og guderne med. Æ. Æsel. Et æsel er et æsel dog, om selv det går med gylden skov. Ø. Østers. En østers har ikke til verden fidus, den ved, man kan æde den ud af sit hus.